se på en spasser og en nørd til i naturen. Over til journalisten Karl Emil Thingsen. Her om bag står jeg med Leif. Ja, tak fordi du måtte komme. Tak. Jamen her der står jeg med den yderst sjældne, bevægelige vandløbsskal. Og den har jeg skal pisse. Hvad fanden er der? Nej! Ja, det er flotte for din fod. Nej! Du har heller ikke mit liv, din lort. Og så stop nu. Tak for det. Senere på programmet skal vi også til sporten og vejret. Nu skal vi over til festivalen. Jamen, her står en spasser her. Ja, det er... Hej, det er Lukas. Ja, jeg tror, vi tager ham lidt senere. Nå, tilbage til studiet. Tak for det. Nå, men senere på dagen skal vi også have vejret. Men nu skal vi til sporten. Her er Danmark-Norge i gang med en kamp. Det er Eriksen, det der. Det er rigtig godt lavet. Og Eriksen skyder! Og den sidder, det er helt utroligt godt, det der. Det er rigtig flot mål. Her står vi med Portugal og Spanien. En rigtig god kamp. Ronaldo helmål. Derude er Nani, der skal ligge det ind over. Nej, det er rigtig godt indlæg. Det er Ronaldo. Og der er helt her, og det er rigtig godt mål. Jorge Moutinho ligger det helt fantastisk. Og alt det der, det er helt utroligt. Nani kan ligge den, og det er helt utroligt. Ronaldo, og det er helt vildt det der. På mandag er det sneet og mange skyer. Med dem, der er glade for sne, bare ud og lave sneboldskamp og det hele. Tirsdag opklaring fra nordvest af. Og dejlig sol. Onsdag meget kedeligt vejr, skyet og regn. Det er nok det kedeligste vejr, vi har haft til dagvis. Torsdag, det er solrigt fra nordøst. Og skyet. Det er jo ikke så godt. Fredag. Dejlig X-Factor-dag. Man skal ud. Der er solrigt og det hele. Det er vidunderligt. Lørdag. Kedeligt vejr og det hele. Fordi ham der er vandt, han glæder til fredag. Der er regn og skyet, som der var i onsdags. Og søndag, det er det værste vejr. Det er lynet og det hele. Det er helt forfærdeligt vejr. Så pas på de høje huse. I kan godt blive ramt. Det var alt for vejret i dag. Vi ses næste gang. Ja, jeg står her med nørden her bag mig. Jeg skal over til ham. Ja, hej, det er rigtig pludselig lige stødt på mig sådan lige pludselig. Ja, og her jeg står netop med verdens sjældneste dyr. Netop en bevægelig vandled. Ja, jeg står her med ja, heromme bag står jeg med nørden. Fuck, der kommer. Ja, herovre står jeg med Leif Hotnokker, dyrenørden. Tusind tak fordi jeg måtte komme. Og her der står jeg netop med verdens sjældneste dyr, netop en bevægelig vandløbsskal. Og den har faktisk, hvad det hedder... Den har jeg skal pisse! Nej, Victor! Ja, heromme bag står jeg med Leif Hotnokker, dyrenørden. Ja, tak fordi du måtte komme. Hvad det sådan hedder. Men her der har jeg jo verdens sjældeste dyr, netop en bevægelig vandløbsskal. Ja, og denne har jo det specielle. Oj, kæft, jeg skal komme. Tak for det. Nå, men senere på programmet... Tak for det. Nå, senere på programmet skal vi også til sporten og vejret. Over til festivalen. Ja, så kom ud med dig. Ud med dig. Ja. Tak for det. Senere på programmet skal vi også til sporten og vejret. Nu skal vi over til festivalen. Anders, okay. 3, 2, 1. Det er i gang. Tak. Herover står jeg med spasseren bag mig. Jeg scorer også. Hallo? Hallo?
Okay, se. Nå. Tilbage til studiet. Tak for det. Nå, men her bag mig står... Ja, det er fint. Tak for det. Nå, men her bag står jeg med spadseren. Hallo? Tak for det. Nå, men her står jeg med spadseren. Hallo? Tak for det. Nå, men her står jeg med spadseren her. Hallo? Tak for det. Men her står jeg med spadseren her. Det er ikke dumt. Hallo. Og så klik. Ja, her står Danmark-Norge og er i gang med en kamp, og det er Christian Eriksen. Det er rigtig godt. I skulle ikke røre den! Nu! Ja, det er Eriksen. Det er virkelig godt. Det er et rigtig flot Ronaldo-mål med hælen. Det er prøv. Okay, nej. Så der kommer målet. Det er rigtigt. Og der bliver spillet. Nej! Så. Det er Albanien. Nej! Johan Moutinho. Okay.